ved lufthavnen. Ja. Så ja, det er sådan, ja. Fordi ja, min far han står lige her, og sådan, så venter jeg lige sådan på ham, og lige om lidt skal vi på McDonald's og lige tjekke ind med vores kuffert og det, så ja, det er godt. Wow, der er meget, ja, rip. Jeg står her og venter på min far, så ja, men vi ses lidt om lidt, når jeg er kommet ind i lufthavnen. Eller, ja. Hej far. Ja, men jeg filmer bare lige lidt med. Ja, vi ses nemlig, når jeg er kommet ind i lufthavnen. Ja, okay. Okay, her så. Nu, velkommen. Nu sidder jeg i flyet with my daddy. Ja, vi er ikke lettet endnu. Men det gør vi snart, og ja, vi kan lige se tv'et her. Men jeg vil gerne lige se på flyet og sådan, hvor flyver hen og det. Så ja. Så ja, det er fedt. Jeg filmer også her i, når der bliver nat her, så yeah. Hej. Nu sidder jeg i flyet. Klokken er, jeg tror 3 i Danmark, og i Dubai, der er i næsten Dubai om en time. Ja, næsten det præcis. En time. Så I kan se lige her. Godt, nu er vi i Dubai Lufthavn. Vi er lige landet, og så har vi lige været til at kontrol der, så ja. Yeah. Der er super mange mennesker her. Det er så fedt her. Seriøst. Ja, hej. Lige nu sidder vi og venter på at skal ind i, hvad hedder den med det der fly der? Airbus A380. Ja, med Emirates. Og ja, og vi er blevet opgraderet til. Kom lige med den. Hvor er den, der står Helena på? Business class. Det er så godt. Ja, ja. Så ja, det er super fedt. Så ja, så jeg skal nok godt huske at finde, når vi er derinde. Yeah. Hej alle sammen, og nu er jeg i business class. Ja, det er luksus, og derinde er du drikkevarer og glas, og sokker og natbriller deroppe, og der er en iPad og menukort og tv, og der er bare alt, og så en lækker seng, så man kan justere sådan til at sidde lige op, som vi gør nu. Prøv at vent, nu kommer jeg til at zoome ind. Den der til at sidde lige op til, når man skal starte det der, eller det bestemmer man selvfølgelig selv. Så bare lige lægge lidt ned, og så den her til, når man skal sove. Og den der, men nu skal vi se, om jeg kan finde den. Den der tænder lyset, og den der tror jeg henter spørger om velkommen. Ja, tror jeg. Og min far har det samme. Far, papa. Hej. Så yeah, det er fucking fedt, og jeg skal sidde og se Hunger Games. Så ja, yeah. Vi ses. Nu sidder jeg i flyet, eller jeg ligger ned i flyet. Fordi business class, det er super fedt. Ja, jeg sidder bare lige og chiller med den der film, der hedder Work in the World, et eller andet. De snakker kun engelsk, så det er sådan lidt rib. Så jeg kan med dyne på, og det er bare lige kameratasken. Og bordet her. Og iPad'en og det der, men ja. Og Vossvand. Ja, luksus. Ej, okay. Ja. Jeg sidder sådan set bare her og chiller lidt og sådan. Jeg er fucking tør, for jeg fik ikke sovet. Jeg har ikke sovet i et døgn, så det er sådan lidt. Ja. Så jeg tror bare, at jeg vil bare lige sige hej her nu. Og så tror jeg bare, at jeg vil lægge mig til at sove. Så ja, vi ses. Hej. Godt, nu er vi i Bangkok Lufthavn. Ja, og det er sådan lidt okay. Vi er lige landet. Hvad? Okay, ja, det er sådan lidt. Så går vi bare her og chiller lidt. Ej, okay, men ja. Ja, det er jo godt. Det skal du gøre. Super Puri.
Hej, nu er vi stået op her 3:30 om morgenen, fordi vi skal ned og nå et fly her lige om lidt, og ja, det er bare sådan lidt. Så ja, jeg er lige ved at pakke min kamera kufferten, jeg lige har købt. Det skal jeg nok lige komme tilbage til. Nu har mig og min far lige fået noget drik. Han har fået sådan sort kaffe og noget dansk vand har jeg fået, og så har jeg fået sådan en sagtig frugtdrink. Ja, med sådan en almindelig. Så ja, nu venter vi bare lige på vores mad. Jeg skulle skynde os lidt. Så vi ses indtil da. Så nu sidder vi i en det hedder flyet bare ja, og de har nok er og se de propeller, de er mega mærkelige. Så ja, det er sådan lidt. Og her er der Friends. Nu venter vi bare på, at der kommer et sted, og det er sådan. Nu er vi i Thailand. Ja. Og det er min papmor, der kører, og så sidder vi faktisk ved siden af. Look at this. Så ja. Okay, i alt der har jeg 30 millistik. Ja. Her er vores hus, der er nogle der hjælper, og de tjener, altså de har været med hele vejen igennem huset, og de tjener 400 baht, og det er 80 kroner. Og de plejer at tjene 300 baht. Så de får lige sådan, og de får 400 baht selvfølgelig hver dag. Prøv at tænke sig, ja, så er det sådan lidt. Så lige nu sidder jeg med Rex, og King spiser, men de piver meget, fordi de lige er kommet hjem, væk hjemmefra, eller begge væk hjemmefra. Sådan udenfor. Hej, nu skal jeg med min papmor over på arbejde, eller bonusmor. Så ja, det bliver sådan lidt fedt. Ja. Så nu skal vi bare lige lade derhen. Please, hun kan mig læbestift på det sådan. Og mascara. Så ja. Godt, nu er vi her. Så ja, det er sådan, jeg filmer lige med mobilen lige nu, det er sådan, det her, så ja, sådan. Godt, nu sidder jeg herinde, og det er sådan lidt sådan fedt nok herinde. Så ja, jeg sidder bare sådan lidt og chiller lidt og spiser sådan lidt mango og ananas og sådan lidt mad. Så ja, sådan lidt. Chill. Nu er vi næsten lige kommet hjem fra arbejde, men vi er lige over i sådan en lille butik. Hvor vi købte noget. Vi købte noget jelly beans med cola og nogle is og lidt sådan mærkeligt slik, men det smager godt. Og sådan noget jelly-agtigt, fordi det havde lidt lyst til at smage. Og nogle lilla slikpinde. Eller de var på lilla udenpå, jeg ved ikke. Ja. Så ja, det var sådan lidt hyggeligt. Og så senere skal vi ned til Hunde ved det gamle hus. Sådan. Ja. Så men vi ses. Hej. Nu er vi på vej til min lillebror til skole, og så skal vi bagefter over til Barbaskole. Min søster, og ja, nu er vi jo simpelthen bare på vej, og vi kan gå sådan lidt. Ja. Mig og min bonusmor, eller papmor. Så ja, vi ses over på skole. Nu er vi ved skolen. Vi skal bare lige finde en parkeringsplads. Og så skal vi derind. I don't know. Okay, nu er vi her ved skolen. Altså, det har vi hele tiden været, men altså, vi har fundet en parkeringsplads, og nu skal vi hen og finde til min lillebror. Så ja, det er altså. Oh, good. De har sådan deres egen swimmingpool her på skolen.
Det er sådan lidt snyd, fordi at det har vi ikke sådan derhjemme jo. Så. You want to walk inside? You want to look inside? Ja, I can. Okay, nu skal vi lige ind og se den, for det var ikke så godt at se den her ved haven, så nu går vi bare lige ind og så... Super. Ja, så går vi bare lige. Ej, der er sådan en vandmelonbord og stole derovre, hvis I kan se det. Sjovt. Where do you go? De har her er den, så det er sådan lidt smød, og de har der sådan swimming pool. Der er vi ikke. Så er der sådan live, der så sådan. Okay. Så ja. Her går vi så. Nu har vi hentet te. Så har vi lige fået is. Så ja, nu skal vi hente mig på. Så ja. Hej mor. Færdig med at spise, men min far fortalte, at det der bål her, det var en dag, det havde regnet hele dagen. Og så sad min far så over ved det her bord herovre, og så var det så, at lige pludselig, imens det regnede, så begyndte der bare at stå flammer op af det der. Og ingen røg eller noget, og det havde regnet der, og vi havde ikke tændt for det eller noget, og så lige pludselig flammer op. Rigtig høje flammer, og så siger vi, at det må være Gavs far, altså min bonusmors far, som kom og ligesom og skulle se huset, eller hvad man siger. Jeg ved ikke helt, og sagde hej. Ja, sådan. Så det er sådan lidt creepy, fordi det havde regnet hele dagen, og et bål gider bare lige at tænde, og der er vådt, fordi det har vi prøvet en gang. Det med min mor, hvor det var, at det regnede helt vildt, og vi skulle have tændt bål, fordi at det skulle brænde af med sådan noget. Det havde regnet ned på det, og så var det, fordi jeg gad ikke at tænde, og sådan. Men nu, ja, så skete det der, og det var sådan lidt mega creepy, da jeg hørte det. Så var der sådan nogle ildfluer i går, det var faktisk rigtig flotte. Ja, så var det lyst til at se. Så ja, men dumme fluer. Ja. Nu har vi fået den der ceremoni færdig. Vi har nogle billeder, som vi skal have, som kommer op her. Nu så folk så og spiser meget, sådan, ja. Og det der sådan, gutter, det må ikke være højere end sådan, når man skulle bede og sådan sidde ned. Og i hvert fald en stor tønder mad, og folk spiser. Jeg er i gang med at spise udenfor, fordi det går ikke lige at spise indenfor, så jeg sådan siden. Det er min far, der har spist. Jeg sidder med alt det her. Den her suppe er sindssygt god. Og så har de noget hernede, for det har jeg ikke fået taget billede af, så det kan jeg lige filme. Mine sko, de er varme. Nå, hernede, det er min bonusmors far og forældre. De sidder, de spiser så her, de er så døde. Det er derfor, vi har stillet noget mad ud, og så hendes far, han ryger, og så har vi jo brændt cigaretter af, og så har ligesom røget dem. Altså vi har ikke brændt dem sådan af, vi har bare tændt for dem, og de plejer jo ikke at se sådan der ud, så dem har han jo røget. Så de sidder og spiser og drikker og hygger sig sådan lidt. Så ja, hvorhen er den? Den der. Og så kommer der sådan en hund derovre, jeg ved ikke om I kan se den, gå der. Den er så blevet skudt i ryggen, fordi de er faktisk fredet i Thailand, men den blev så skudt af en, fordi at han gad ikke at have den rundt og alt muligt. Altså han kunne bare ikke lide den. Og vi smed sådan rester af vores kylling ud til den, fordi det gider han gerne have. Det er jo en vild hund. Så ja. Og ja, og så var der sådan, ja. Så det var sådan okay hyggeligt. Og så har det sådan en kæmpe sådan tynde derovre. Jeg kan ikke gå ind og vise den. Ja, gong gong hedder den. Ikke en tynde, en slags gong gong. Her. Den gyngede sådan med dum. Altså, ja.
Men jeg vil lige spise videre, og så skal jeg nok komme tilbage til. Jo. Der er sådan en mega stor klam bille her, og den er levende, for jeg har lige tjekket til den. Den er lige der. Prøv lige at se den. Jeg ved ikke, hvad det er, om det er en slags bille, eller hvad det er. Bare lad den være nu. Jeg skal se, hvad Gav hun siger, hvad det er for en. Den har jeg aldrig set sådan en stor en. Hvor er den klam. Fytter i rocken. Ja. Her er ham der sidder lige her. Han er ved at blive munk. Ja, han skal blive munk, så ja, folk de fester og sådan noget, så vi kan ikke rigtig lige sådan komme til. Ja, men nu er vi så kommet til. Så ja, det er sådan lidt sjovt. Jeg synes, man er fint. Det er bare ja, Reese's Peanut Cup, altså cup. Det er lidt bedre end den her, men den er rigtig god. Hej, vi er kommet hen til sådan et byggemarked, der hedder Globia House. Global House. House eller andet. Det er et kæmpe byggemarked. Hej far. Jeg kan lige prøve på lige. Sådan, og vi skal ind herovre. Sorry. Ja, det er sådan lidt. Og det er 10. Han har de seje solbriller på. Så ja. Are you ready? Så nu går vi ind og se. Altså, det er rigtig stort. Så ja, men hvad hedder det her? IQ. Vi er i IQ House nu, og ja, det er sådan en kæmpe stor center-agtigt. Hvad var det, vi skulle ind og se på? Lyslamper, og så har vi bestilt en sofa for 3 måneder siden, så fucking ja, jeg kommer med. Så har jeg bestilt en sofa, og den er kommet nu, og så skal vi lige ind og sige til dem, og så var det, vi skulle kigge på lyslamper vist. Så ja, her er det bare lige sådan, toiletter. Er der nogen, der skal tisse? Ikke så hurtigt, så kan folk ikke se. Ja, det var lidt svært, for vi gik med sådan hans sæder. Og sådan lidt. Så ja. Men det er sådan lidt, jeg tror det er julekugler. Der er derovre. I go to airport og... Nå, ja. Så er det efter ham her. Den store mand. Så ja. Det er vel fint. Nå, her der er bare smukke lamper, tro mig. De er flotte. Prøv at se. Smukt. Ja, og så er der masser af lamper her. Oh my god, det er så håber, det ser små de er. Ej, de er søde. Eller kan man der? Ej, okay, stop alene. Ja, så er det sådan lidt. Ej, det skal forestille et hus, det her. Ja. Ja. Altså, de har masser af juleting. Hvad skal det til for? Også en julestjerne. Jeg ved ikke, om I så den. Jeg kan vise jer det lige om lidt. Puder. Den skal vi se på. Det skal I lige være med. Ej. Nej, vent lige. Prøv lige at overveje. Ej, hvad er det der? Se, så har jeg det super varmt. Jeg tror, jeg bliver lidt solbrændt. Jeg ved det ikke, men ja, fuck det. Jeg lige gå. Men ja, vi har lige fået noget gratis vand. Lige lappe noget vand i mig. Jeg bliver min solbriller på. Ja. Det er skarpt. Ja. Sejt. Og jeg købte mig en thai-hat i dag. Skål. Filmer den? Wow. Så vi er på IQ heroppe mange gange. Købt mange dele. Der kommer lige... Det er så lige klippet. Og hvis I ikke kan høre det, spiller de Let It Go. Hvad er det for noget? Altså spørg bare. Let It Go. Altså, det er en sang, som min far står og danser til. Det har jeg sgu ikke danset til. Jeg har ikke danset til noget sådan. Nej, det var Boney M. En gang. En gang. Jeg har næsten ingen hukommelse i min telefon. Igen, nu skal vi ud og købe selfie-stang, tror jeg nok. Ja, nu skal vi hen og købe selfie-stang. Selfie-stik. Selfie-stik. Nu er vi i et slags storcenter-agtigt. Hvad? Nå, ja.
det var den der, jeg tror. Ja, det er så godt. Here was ATV, but not anymore. Ja, det kan godt være. Der var ATV'er her. Det her, jeg skal have min is fra. Der er masser af ATV'er her før. La la, foodie. Okay. For sure here. Okay. Ja, så er det sådan lidt... Ja, nå. Ja, vi ser lige lidt her med alt det her rundt. Det er lidt sådan lidt dyrt. Okay, selfie-stik. Med 4 hos okay, der er med på min hånd. Godt hos det. Jeg fik ud af mig her. Mig selfie. Vi skal have her, så ja, prøv lige at se de her kager her. Prøv lige bare overveje, prøv lige at se, hvor lækre de ser ud. Altså dem, ikke også? Man har bare lyst til at spise. Oh my god, prøv lige at se, der er billedet på. Altså, oh my god, det er bare gud. Altså, prøv lige. Jeg har bare lyst til at åbne køleskabet og bare spise det. Nu er vi på sådan et marked. Og vi kan gå ind her. Ja. Hej. Så er vi på sådan et marked. Jeg kan lige filme det. Så skal vi have det med. Se, det er sådan et marked. Altså, jeg plejer at spise sådan helt selv. Helena, by Polly, like too? Ja, det er sådan fed nok, men ja. Jeg har en rigtig, rigtig dårlig nyhed, eller i hvert fald til os, eller hvad det hedder. Den ene hund, den hvide, den er død, eller den blev bidt af en skorpion, så vi har kun den sorte. Min Brunos mor, hun så det her til morges. Og så vi alle er rigtig, rigtig kede af det, og vi har bare grædt, og jeg var grædt helt sindssygt. Og ja, det er sådan rigtig, rigtig træls. Og ja, jeg tog King, altså nu kalder vi den sorte hund King, fordi at, ja, nu sommer vi jo ham. Så ja, jeg tog King med ind, vores nye King med ind på jeres, og jeg legede lidt, han kiggede rundt, fordi jeg ledte efter selve originale King. Og det var sådan, jeg begyndte meget græde helt vildt, for jeg synes bare, det var så sørgeligt. Altså, ligesom han har mistet sin bror, og de var kun 6 uger gamle, og de har mistet deres bror. Men nu ligger den nye King og sover i en tidsrum i sofa. Så ja, men senere kommer vi også hen til en begravelse. Til hans begravelse. Ej, det var bare sjovt, men ikke begravelse, men der hvor vi har begravet ham. Og så kan jeg lige filme det der. Men der er den fedeste bil her. Og jeg kan lige filme den. Over er den har sådan mega fede døre, og så er der højtaler i dørene og højtaler her bagved. Og sådan spil. Og så her indeni er der også højtaler. Den er super fed. Og så ja, den er bare luksus. Og så højtaler i dørene. Den er bare super fed. Altså, det er jo bare en... Ja, det har jeg gjort. Og så er der kæmpe højtalere bagved også. Og dørene, de er sådan der. Og så her om bagved, der er der også højtalere. Så der er et spil hernede, sådan, hvis man kører, så kan man lige spille imens. Ja, det var bare lige det, jeg lige ville informere jer om. Jeg synes lige, jeg skulle have fed bil. Og så er der nogle hjul, der er sådan lidt rødt og sådan, ja. Og så bare sådan, hvorfra ser den sådan her ud. Og den var super fed, altså. Virkelig. Her, den hvide bil her, det er vores nye bil. Yeah! Den er også rigtig fed, selvfølgelig. Det er vores. Ej, den er i hvid, og den er bare lækker og stor og flot. Yeah. Så ja,
ja, vi ses sådan set bare her på et tidspunkt, fordi at, ja, det ved jeg ikke. Det gør vi bare i hvert fald. Okay. Hej alle sammen, undskyld hvis jeg råber lidt, det er bare fordi, at der er meget larm her, sådan noget, fordi folk arbejder. Men i dag skal vi hjem. Nu har vi været her i 3 uger. Så ja, jeg er lidt ked af, at jeg skal sige farvel til den her lille krig. Ja. Så ja, det er sådan lidt træls i dag. Så ja, om en halvanden time eller et eller andet, så skal vi over til en lufthavn. Og så skal vi først flyve til Bangkok. Så skal vi sove der. Men ja, det får I mere information om, for jeg skal nok huske at filme der også. Så ja, det var bare lige det, jeg ville koordinere jer. Jeg skal nok filme lidt senere, når det ikke lader sådan. Så ja, vi ses indtil da.